vi vandt. Okay, kan vi lige vinde sidste gang? Kan vi lige vinde sidste gang? Please. Ja. Åh, vi er oppe på 3 stacks, prøver du. Okay, nu går det meget godt. Nu føler vi for det. Nu kører vi bare. Nu er det bare ud og lave en masse. Oj, masser af brød. Holy moly, man. Nu tjener vi masser af brød med det her. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til i dag, der sidder vi inde på Globus, og vi er nede i Tropic, det allerførste rank herinde på Globus, og der er faktisk en god grund til, at vi er hernede og ikke oppe i Island, altså map 4, hvor vi normalt er, hvor vi har bandeklubhus og skal flække alle de der andre og har bare alle de vilde ting her. Men vi er simpelthen nede i Tropic i dag, for nu skal jeg vise jer en lille ting. Jeg har nemlig fået lavet Tropic lidt om, sammen med nogle andre. En anden bygger, der hedder Insane Combos. Han har hjulpet lidt sammen med Rotbær og nogle andre. Så har vi fået gjort Tropic en lille smule pænere. I kan se, der kom bjerge og alt muligt. Okay, jeg kan lige smække noget fly på. Jeg er i vanish lige nu, så folk ikke kan se mig. Okay, aktiveret sådan der. Okay, I kan se her, at vi har stadig rejsende området her og så videre. Det ligner egentlig meget sig selv, Tropic her. Men det vi får lavet om hernede, det er simpelthen, at vi får sådan nogle bjerge her, så det ser meget bedre ud, synes jeg selv. Og så sådan lidt palmer og sådan lidt, der sådan stikker ud hernede, så det er ligesom begynder at se lidt mere, jeg ved sgu ikke, se, det er sådan lidt mere hyggeligt, når det er sådan lidt mere dækket ind og sådan noget, og det ser meget før ud med sådan nogle store bjerge der, og så har vi bare fået sat en god shit barriers, som I kan se her, så kan I, hvis jeg lige går i game mode 1, så kan I se her, så har vi fået sat rimelig mange barriers rundt her, så folk kan komme ud og få lavet nogle nye træer her i junglen og alt sådan noget cool noget. Ja, hvad har vi ellers? Vi har stadig vores lille parkour heromme, som vi har lavet lidt om og sådan noget. Og det er bare, at vi får lavet alle de her bjerge her, og jeg synes selv, det ser super, super godt ud. Og vi er nemlig i gang med at til alle mapsene at opgradere dem lidt. Vi har også fået opgraderet Taiga og Arktis, det er så dog lidt tid siden. Men de er også blevet opgraderet. Og I kan se hernede i Tropic, der har vi fået sådan en kæmpe træ herinde i VIP-minen. Og så har vi sådan et buske og sådan lidt andre ting. Så det er egentlig meget cool. Så det begynder at se rimelig godt ud hernede i Tropic. Og hvis I eventuelt har nogle gode idéer til, hvordan den skal se ud hernede, så kan I da lige hurtigt smide en comment med det. Men vi har også fået nogle nye ting herinde på Globus. Udover at vi har fået sådan en ny YouTube-hytte der, som I kan se. Okay, så vi skal næsten lige prøve at kigge på den. Men så har vi også fået sådan nogle nye gambling måder herinde på hvor man kan gamble med nogle af de in-game ting man skaffer. Og det kigger vi på lige om lidt. Men lad os lige prøve at se. Hvad har vi her? Vi har kister. Der er ikke noget kister endnu. Nope. Okay, den er endelig bare gjort klar til, hvis der er en anden der skulle ansøge om YouTube rank, som vi godkender, som spiller noget i Tropic, så får de den her. Og prøv at se, en kæmpe farm. Jeg synes selv den her farm er rimelig crazy. Okay, den er i hvert fald rimelig god, hvis man hurtigt skal op. Det er det i hvert fald sådan VIP YouTuber hytten et eller andet over de andre. Den er i hvert fald rimelig insane. Men ved du, jeg synes næsten, vi skal prøve at hoppe over i Casino og kigge på nogle af de nye ting, der er kommet. Vi er over i Casino nu, og noget af det nye, vi skal kigge på, det er det her kort og bet. For man har stadig det her med, at man kan købe poletter her og gå over og gamble, men det er forstået. Oh, what? Den her diamond block, den er da godt nok lige blevet lavet lidt om. Sådan. Det er fordi vi har brugt diamond blocks til at blive replaced, så vi bygger de her træer. Vi nemlig bygger de her træer ud af diamond blocks stammen, og så bare lige replace dem bagefter. Nå, sådan der. Nu er der diamond block der igen. Men der kommer noget, der hedder kort. Og så kommer der en anden chat, skal man skrive kort og så antal. Så hvis vi skriver kort 500. Bum. Og så vælger vi så i hvert fald kort her. Og så kan I så se, så står der 25% chance. Så hvis jeg rammer det rigtige kort her, hvis jeg vinder det rigtige, så får jeg gange 2 mit beløb, for jeg har bettet 500, så får jeg så 1000 ud af det. Og så er der 25% chance for, at jeg får 1500. Så du kan altså tjene OK penge inden. Men lad os se, vi tager lige kort. Og vi tager det der kort, se, vinder vi. Og lad os se, jeg vandt, du valgte det der kort. Og lad os se, du har gamblet 500. Ah, rip. Der tabte vi sgu. Lad os lige prøve igen. Lad os se, vi tager det der, du valgte det der kort. Okay, vi skal vælge det her. Det handler om at se, man kan ramme det rigtige kort. Lad os se der. Nej, det gør vi ikke. Lad os se der. Hvem er der nu? Okay.
Og vi sat, og der vandt vi faktisk det rigtige kort. Okay, der tjente vi så lidt penge, men I kan se, man skal være lidt heldig over ved det her kort, hvis man vil tjene nogle penge. Og så er der selvfølgelig også bet. Her, der skal man så have en brød på sig. Lad os lige se, vi kan skrive e-bread 64. Vi kan bare lige gøre to gange. Så har vi to stiks brød. Bare lige for at illustrere det her. Så se, så går vi ind i ham her, Batman her. Og se, så kan man have 8 stykker brød på sig. Lad os lige prøve det lille bed til at starte med. Sådan der. Okay, så trykker vi på den her. Og så skal vi lige have brødet i hånden. Og vi går lige hurtigt i vanish, så de der ikke kan se os. Sådan der. Så tager vi der, trykker vi der. Og så ruller den. Så kan I se ned i chatten, der står ruller. Og så står der. Okay, vi tabte det dog. Vi kan lige prøve at lave 3 8 bets mere. Lad os se. Hvad går den første? Der vandt vi. Så fik vi lige en masse brød tilbage. Luksus, sådan der. Okay, så tjente vi 16 brød der. Okay, og så lad os se, vi prøver lige en lav igen. Lad os se, om vi kan være heldige. For det her, det synes jeg selv er en rimelig sjov måde, at man kan begynde at tjene en masse penge på. Men du skal altså også være lidt heldig. Og der er altså 50% chance for at vinde i bet. Og på kort, der er der så 25% chance. Så jeg synes, bet det er nok det bedste. Men der skal du også have brød. Ved kort, der får du instant pengene. Men ved det her bet her, der der kan du altså risikere, at det går galt. Okay, skal vi lige prøve at se, om vi kan sætte en stækbrød. Lad os se, vi tager det i hånden. Og go! Kom nu. Og hvad, jeg har ikke sat en stack. Jeg satte en halv stack. Okay, vi tabte en halv stack. Kom nu. Nu prøver vi lige med en halv stack mere. Vi tabte igen. No way. Kom nu. Lad os lige se. Nu skal vi lige vende lidt tilbage. Jeg ser, vi heldige nu? Okay, der står noget igen. Vi vandt. Okay, nice. Vi prøver lige igen. Vi skal ligesom ikke lige kan tjene det tilbage. Sådan der. Okay, vi er oppe på 2 stacks igen. Nice. Og lad os se her. Vi vandt. Okay, kan vi lige vinde sidste gang? Please. Ja! Vi er oppe på 3 stacks brød nu. Okay, nu går det meget godt. Nu føler vi for det. Nu kører vi bare. Nu er du bare ud og lave en masse. Masser af brød. Holy moly, man. Nu tjener vi masser af brød, hvad det er. Nej, nu tabte vi. Okay, lad os se. Vi er oppe på 3 stacks brød. Lad os se. Skal vi lige kaste en stack brød der? Whoop. Og en stack brød. Sådan der. Så har de lige fået det, der vi har vundet. Sådan der. Så er der måske lige nogen, der kan rank op der. Ved du. Vi kan lige spinde en polet her imens. Det er også nemlig en god måde at tjene nogle penge på. Og så tager vi lige videoen til en subscriber. Og det er Rasmus 2005. Tusind tak til Rasmus 2005 for at have valgt subscribe. Og hvis I vil være ligesom ham og komme op på skærmen, så kan I lige hoppe ned og subscribe og trykke på klokken, hvis I ikke allerede har det. Og så tak til alle jer, der som har subscribet. Det er jeg rigtig glad for. Men det er egentlig i hvert fald bare lige sådan nogle af de nye ting, der kommer herinde på Globus. Oh shit, man. De pvp'er dem der. Hov, jeg kan da se. Vent, hvis jeg tjekker lige her, der er pvp slå til. Der, okay. Okay, jeg skal lige, okay, efter den her video, der skal lige over det at claim det her. Okay, vi har nemlig rykket lidt på nogle af tingene herinde og sådan noget. Så derfor jeg kan se, at den her, den er ikke rykket helt ind på sin egen region. Ja, det er godt, at vi lige hurtigt finder nogle. Det er nemlig lige nyt, at vi har fået lavet alt det her om. Så derfor så er der lige nogle små fejl. Men man burde i hvert fald ikke kunne komme ud af mappet nogen steder. Og så er der i hvert fald de nye måder her, man kan tjene nogle penge på. Og så er der selvfølgelig stadig alle de der quest ind i rejseområdet, som man kan unlock og sådan noget, enten gennem buy eller hvad har mand der står der. Men jeg vil i hvert fald bare sige tusind tak, hvis I er med på den video. Smid et like, og så håber jeg bare, at I havde en rigtig dejlig nytårsaften i forgårs, er det vist nu. Det kan jeg ikke lige huske. Jeg har ikke lige nogen døgnrytme lige nu. Jeg ved ikke om hvad den her video, hvornår den kommer ud, det ved jeg ikke lige. Nå, men jeg håber i hvert fald, at I har et rigtig dejligt liv. Vi ses så sammen. Hej hej.